alle sammen og velkommen til den her video. I dag der filmer jeg sådan lidt senere på aftenen, så derfor har jeg sådan sat mig et andet sted hen, sådan så at der stadig er nogenlunde lys. Jeg håber, at det stadig er godt lys. Som I kan se, så er der lidt rod i baggrunden, det må jeg altså undskylde. Men jeg plejer at sidde omme ved det sorte her om bagved, for at få en neutral baggrund, men det kan jeg selvfølgelig ikke gøre i dag, fordi at det er mørkt, eller ved at blive mørkt. Så jeg kunne så ikke bruge dagslys. Det er lidt ærgerligt, men sådan kan det være. Så i dag, der skal jeg lave sådan et forårsinspireret make-up look. Det er næsten, ja, logisk. I hvert fald så vil jeg prøve at tage mine falske øjenvipper på og sådan vise et look, hvor man sådan kan bruge de falske øjenvipper. Jeg kommer til at bruge de her fra Ayelure, som er 101. Og det er for den der Volume-linjen, også den, der hedder London. Så ja. Dem har jeg tænkt mig at tage på. Og ellers så vil jeg bare lægge ind i min makeup sådan lidt simpelt. Sådan så at det ud over øjenvipperne er der ikke sådan, vil kunne bruges til hver dag. I hvert fald i min optik. Ellers så kan man jo bare bruge det, som man vil. Man kan også tage inspiration fra, hvis det er det, man har lyst til. Så ja. Jeg håber, I vil se med, og jeg håber, I har det godt, så lad os bare komme i gang med den her video. Jeg starter med at tage min foundation fra Bourjois, Paris Healthy Mix Serum, i farven Vanilla. Light Vanilla. Mm. Og, ej, vent. Skulle jeg gøre en primer? Ej, normalt der gør jeg en primer, men i dag, når jeg alligevel skal have make-up med af, om ikke så lang tid, så så bliver det uden primer, fordi ja. Jeg tager bare lidt ud på bagsiden af min hånd. Og i dag der vil jeg fordele det med mine hænder for at teste, hvordan det vil se ud. Så ja. Men jeg gør det med mine hænder. Nogle vil nok synes, det er sådan super ulækkert. Men altså, jeg har lige vasket mine hænder, ikke? Så ja. Og når jeg gør det sådan, nu kan jeg se, at når jeg er i gang med sådan at, hvad hedder det, lægge den med mine hænder, så kan jeg se, at jeg ikke får lige så høj dykkeevne ud af det. Men at jeg får umiddelbart en mere naturlig finish. Det kan jeg altid lægge ekstra der, hvor jeg gerne vil have mere dækkeevne. Jeg er faktisk ret tilfreds med, hvordan foundation den ligger. Jeg faktisk bare ligger dem hen, og jeg synes, det giver sådan et meget naturligt look. Hvilket er det, jeg går efter i dag. Så jeg tænker bare at gå videre til concealer. Yeah! Jeg bruger min concealer fra L'Oreal, den der hedder True Match. Mm. Og kommer under øjnene. Næsen, hagen, i panden, kindben, kæben, amerhuden. Og der, hvor man normalt vil lægge concealer. Og så blender jeg ind, og det gør jeg med min Beste for Real Techniques Expert Face Brush. Så tager jeg min Real Techniques Setting Brush og min Morphe Palette 35P og tager den lyseste farve her på hjørnet og lægger under øjnene for at sætte min concealer, så den ikke creaser for meget, fordi jeg har sådan et problem med, jeg tror alt hvad jeg har forsøgt, det creaser under mine øjne. Mega træls. Men det hjælper heldigvis at sætte dem. Jeg synes bare, jeg kan godt lige sådan en glødende finish i min hud, fordi især fordi jeg har tørt hud. Og jeg synes bare let, at det kommer til at se tørt ud, når jeg bruger så meget puder til at sætte det med, ikke? Men altså, det er jo det, der sker. Jeg kan ikke gøre så meget ved det. Kommer det også bare på øjenlågene, nu er jeg i gang. Sådan der.
Okay, jeg tænker at gå til min øjenmakeup. Og jeg... Okay, jeg fortryder lidt, jeg sagde, at man ville kunne bruge det til hverdag, fordi det kommer man ikke til. Men jeg håber, I kan tage noget inspiration fra det stadigvæk. Ellers så kan jeg tage det på til festklavier. Der, hvor I synes, det passer ind. Mm? Fordi jeg har tænkt mig at lave sådan en ret smoky... fuck hedder det? Altså... Under øjet, ikke? Lashline, tak. Det ord har jeg fuldstændig glemt. Men i hvert fald... Hernede under øjnene. Ej, jeg lyder... men altså... Nå. Og så... Derfor har jeg også tænkt mig at lægge en eyeliner nu. Så jeg tager min eyeliner fra L'Oréal Paris, og... Fuck, jeg lyder. Den hedder Colorage, og det er farven Midnight Black 101. Og jeg har bare sådan tænkt mig at lægge den på min våde kant. Således, og så gør jeg også bare lige det samme på det andet øje, men jeg tror lige, jeg kommer lidt tættere på mit store spejl. Sådan der, så fik jeg legnet min våde kant, som I kan se. Ja, og så vil jeg gå videre til øjenskygge. Jeg tager min Morph palette 35M, altså det... Kig åben, sådan der. Den ser... sådan her ud, selvom I lige sådan kan se den i fokus. Og jeg kommer til at tage... Hvad kommer jeg til at tage? Jeg tager den her farve. Sådan en støde lyserød farve. Og kommer over hele øjenlåget. Jeg trækker også bare farven op i min crease. Jeg tror faktisk ikke rigtigt, at jeg vil gøre mere med min øjenskygge øverst. Så, spændende. Ja, yeah, jeg ved det. skal vi lave den nedre nu? Okay, jeg tager samme farve og ligger under mine øjne. Så tæt på kanten, som jeg kan. Jeg skal lige gøre sådan, så I kan se det. Kan I se det nu? Det håber jeg. Et tip ikke også? Det er, når jeg holder sådan et her spejl også, der sådan. Så hvis man skal rigtig tæt på, men så kan den nederste del godt være i vejen. Så hvis man vender den om sådan her, sådan så I kan se det. Sådan så spejlet er hernede. Så kan man komme meget tættere på det. Mega smart. Så nu skal jeg lige være i fokus. Sådan der. Så altså, det er noget, jeg er begyndt at bruge rigtig meget. Og rigtig glad for det også. At bruge det. Okay. Sådan der. Og godt se lidt kraftigt ud lige nu. Så jeg tager min setting brush fra Real Techniques. Og blender det ud under øjnene. Jeg tager en lidt mørkere farve, og det bliver... ej nu, jeg er lidt bange. Hvis jeg skal være ærlig. Det bliver den der lille farve. Og så tager jeg sådan en skrå børste. Ups! Sådan en grå børste og lægger og pakker den under øjnene. Og så bagefter blender jeg ud igen. Okay, det var svært at gøre på kamera. Undskyld. Jeg forsøger at gøre, så I kan se det hele. Ja. Det er så lidt svært. Når man... Det er fordi, jeg sidder jo på gulvet, ikke? Hvis I ikke sådan lige vidste det. Og jeg har ikke sådan noget ryglæn jo.
sjovt nok, fordi jeg sidder på gulvet. Så derfor sidder jeg ofte sådan frem og tilbage. Og det gør altså, at jeg går lidt ud af fokus, eller lidt ud af rammen. Sådan en gang imellem, og det er altså virkelig ked af, men jeg opdager det bare ikke selv. Hvilket ikke er sådan super fedt. Sådan der. Så bukker jeg lige mine vipper med sådan en vippebukker, bare fordi, at nu hvor jeg sådan skal have falske øjenvipper, så går de jo sådan meget sådan opad, og hvis man ikke har sådan særligt bukket vipper, så kan det godt ligge i sådan to lag, hvis man kan sige det sådan. Så når man sådan ser øjenvipperne fra siden, så er der nogen, der sådan går op, og så ens naturligt går sådan mere lige ud. Og det er sådan noget, jeg kan slet ikke have, når det er sådan, hvis man ser sådan andre YouTuber, og så lige sådan lige poser, og så man bare sådan kan se, at det er to. Det her tager mig super meget, så nu har jeg tænkt mig at bukke mine vipper, så jeg sådan aldrig bukker dem. Fordi jeg altid havde bare mega bange for, at de faldt af. Ja, jeg er mega bange for at bukke mine øjenvipper. Ikke fordi jeg er bange for sådan, okay, og sådan, nive mig. Men ja, bare bange for, at de falder af. Zoomer jeg lige lidt ud, fordi nu har jeg tænkt mig at gå videre med mit ansigt. Så tænkte jeg lige, at skulle kunne se ansigtet. Det er en god idé, ikke også? Jo, jeg starter med at tage min cream puff fra Max Factor i farven 41 medium beige. Og varmer ansigtet op, som jeg plejer. Det er helt mærkeligt. Jeg synes, den dufter sådan super godt. Kender jeg ikke det, når der var noget makeup? Det dufter bare sådan godt på en eller anden måde. Og så er der noget, der dufter sådan dårligt. Den her og min foundation, det dufter virkelig godt i forhold til det sådan makeup. Det er lidt mærkeligt måske, jeg synes det. Men jeg synes bare, det dufter så godt. Og det er meget rart, når man sådan skal have det i ansigtet. Man kan selvfølgelig ikke lugte det, når det sådan først sidder der. Men når man sådan er i gang med at lægge det, så kan man altså godt lugte det. Og jeg har sådan en dejlig bums lige i panden. Jeg skal lige se, om jeg kan dække det. Burde jeg nok lige forsøge mig med? Ja, lad os krydse fingre. Jeg ved ikke helt, om jeg kan få noget ud af min concealer, men hvis jeg kan, så bruger jeg min Match Perfection fra London, fordi det kunne lige være rart, fordi den er så lidt mørkere end den, jeg bruger under øjnene. Der. Men jeg kan stadig se super fedt. Den der, og så tager jeg sådan på min Morph palette, den der hedder 35P. Nej, N. Og så tager jeg bare sådan en mix af de lyseste farver og prøver lige at dække den med en skygge. Sådan der. Fordi det sådan føler jeg hjælper mest på at dække den. Sådan der. Ja. Men videre til ansigtet. Jeg har varmet det lidt op, som I kan se. Og jeg lægger min blush, og det skal være den fra min e.l.f. Contouring Blush and Bronzer. Den her, det er også det spejl, jeg bruger. Og jeg ligger bare med samme børste som før. Jeg er blevet rigtig glad for blush her, nu hvor det er kommet til forår. Så det ser jeg, man nok bruge en masse af på her på sådan det seneste. Og ofte, jeg er blevet rigtig glad for at bruge den her, fordi den har lidt mere sheen til sig end mine andre blushes, fordi de har sådan været matte. Og det er jeg rigtig glad for sådan om vinteren. Men nu er det forår, så vi skal i gang med de friske farver. Så jeg er allerede begyndt at gøre mørkt her. Men sådan er det, og I kan også se, at det er blevet mørkere i baggrunden. Det er super. Og jeg har kun 2 minutter tilbage at filme i, så jeg skal skynde mig. Kan I mærke det? Okay. For at highlighte, der bruger jeg min setting brush fra Real Techniques og min Urban Decay Naked palette, altså etteren, hvis I skulle være i tvivl, og bruger farven Virgin, som er den yderste herude. Så highlighter jeg mine kindben. Jeg har også sådan tænkt at starte til nogle favoritvideoer op, men fordi at jeg har ikke sådan super mange penge, og det er der jo ikke så mange, der har, så synes jeg ikke rigtig, at jeg får skiftet sådan de produkter, jeg bruger som ofte ud, så jeg ikke rigtig kan sige, nævne sådan nye produkter i mine videoer, hvis jeg er begyndt at lave sådan nogle favoritvideoer. Så jeg tænker måske, at jeg begynder at lave sådan nogle, lige når jeg lige føler, jeg har en masse at snakke om. Sådan ikke månedlige, men bare sådan en gang imellem.
fordi så kan det være sådan forårsfavoritter 1 og forårsfavoritter 2, hvis jeg lige havde mange i foråret, altså sådan på den måde, ikke? Så ja, men jeg vil tage min øjenbryn op, som jeg plejer, med min øjenbrynspensel fra Eylure, og den er i farven M30 Blonde, så dem tager jeg lige op, som jeg plejer. Sådan der, og så rejer jeg dem lige igennem med den anden ende. Og så kommer jeg tilbage til jer, når jeg har lagt mine øjenvipper. Og jeg har ikke rigtig haft den på så mange gange, så jeg håber lidt, at det kommer til at gå godt. Fordi ellers så bliver det her lidt en fail video, ikke? Men altså. Lad os krydse fingre for, at jeg kan lægge dem tæt på mine øjenvipper. Så vi ses igen om lidt. Så er jeg tilbage med øjenvipperne. Og for mig, som ikke er vant til at gå med øjenvipper, så er de meget dramatiske. Det er de jo nok ikke for nogen, der sådan er vant til at gå med øjenvipper. Men jeg skal vende mig til det, fordi jeg kan se dem. Hvilket er lidt mærkeligt. Men yes, jeg tager lige mit hår ud, fordi jeg har det lidt varmt. Så jeg tænker læber. Og jeg er sådan lidt, hvad skal jeg gøre? Skal jeg gå for noget naturligt? Skal jeg gå for noget kraftigt? Skal jeg gå for noget mørkt? Jeg føler, at det her ikke rigtig blev sådan noget hverdagslook alligevel, så jeg tænker lidt at lægge en mørk læbe, bortset fra, hvis det går dårligt med den mørke læbe. Så jeg er sådan lidt i tvivl. Jeg ved ikke, om jeg skulle lave sådan en brunlig rød. Det kunne være ret pænt til, synes jeg. Jeg synes så meget så pænt. Eller også kan jeg gå mere hen i sådan en koldtonet rød. Den her, den er så også god. Eller så kunne jeg bare gå totalt forår igen og bruge min pinke. Og eller så kunne jeg bruge den lyserøde, jeg brugte i min aprilsnare video. Hvis I ikke har opdaget mig en aprilsnare video, så er det det. Altså den, jeg lavede i fredags. Den, hvor jeg lignede noget, der var løgn med. Ja, jeg prøvede at lave den sjov, uden at afsløre. Det var lidt svært at tage mig selv seriøst, hvis jeg skal være ærlig. Men ja, sådan er det. Nå, jeg tror altså, jeg tager den her læbestift. Den er fra The Body Shop, og det... Jeg kan lige... Color Crush. Kunne I høre det? Det var min mobil. Tak. Oh, måske skulle jeg lige lukke limen til mine øjenvipper. Haha. Åh, gud. Jamen altså. Nå. Den her læbestift er fra The Body Shop, og den hedder... Den er... Jeg tror, den er fra linjen Color Crush 125. I hvert fald. Og den har jeg da bare lige tænkt mig at lægge sådan, som om jeg er god til det. Hvis jeg kunne finde... Jeg smider altid mine små spejlæg, det er helt åndssvagt, altså. Eller ligger dem sådan et sted, hvor jeg ikke kan finde dem. Jeg prøver bare at komme den på, ikke? Jeg tror, det er bedst. Okay, ja. Jeg skal lige tjekke, at jeg ikke har noget læbestift på tænderne. Det kunne være sådan super typisk. Nå, men i hvert fald, så tror jeg, det her det bliver et færdigt look. Jeg håber, I kan lide det. Ej, nu er læbestift. Ej, hvor lækkert. Okay. Okay, jeg tror, jeg har det værste af mine tænder nu. Nå, men jeg håber i hvert fald, at I kunne lide den her video. Ej, mit lys har bare været fuldstændig overfaldet i den her video, det er jeg ked af. Nå, okay. I hvert fald, jeg håber, I kunne lide den her video på det her make-up look. Jeg er selv ret glad for, hvordan det sådan kom frem. Jeg synes, det blev... Selv med en mørk læbe og øjenvipper, så synes jeg godt, at det var noget, man sådan kunne have på. Måske til hverdag. I skole og sådan. Men sådan til noget fest måske, hvad ved jeg? Hvis man skal ud eller andet, ud i byen, hvad ved jeg? I hvert fald, så kan jeg virkelig godt lide det her look. Yes, jeg håber, I vil subscribe og følge med på min kanal. Det vil være super awesome. I får lige nogle close-ups af make-up'en til sidst i videoen, okay? Så vi ses, hej hej! Alright, let's do this!